Nej! Nej, så slapper du af. Jeg kan ikke finde dig for helvede. Nej, jeg kan finde dig, hvis du er ude med det der. Det er svært på det. Ikke sådan. Ja. Alt vil gerne. Alt vil gerne. Nej, giv ham en nu. Den er god, den der. Sådan der! Ja, det her er godt. Nej, jeg er ikke på. Og der er jo. Så dejligt. Skal du fast i det, så skal du. Vær god her. Hyggelig, vær god her. Hvordan? Du skal ned, du skal ned. Ej, det er nummer, det der. Det er nummer. Ej. Du må ikke slå. I får bagefter så stemmer hvem der slår bedst. Og hvornår er det? Fint. Tag dig, der. Har vi det russende? Du skal gøre det lidt bedre, end du gjorde det tidligere. Ja, det var dig, der skulle have set det. Nej, det var... Nej, næste gang. Nej, det er det værd. Prøv her, næste gang der er det en gaffel i røven. Og igen, så sidder Rasmus bare... Jeg har 3 slag. Det er ikke mig, der er Det er dig og mig. Ja, det er... Har jeg 3 slag? Ej, du har et slag. Bare røv. Lars plus 3. Jeg ved ikke, hvor fanden det var. Du tager Jan. Nå, de her skide shots, jeg fik... Så er det åbenbart det der. Det er simpelthen over. Jeg er klar. Det der fandme. Au, mor! Okay, kom er færdig. Vi stemmer, hvem har slået, hvem har været bedst? Ja, Høgh. Hvem stemmer på Lars? Hvem stemmer på Jeff? Jeg Kan ikke snakke se dig, mand. Skål. Jeg fik et par gode stød ind, gør ikke det? Hvad synes jeg, det er en skud med? Der var hulyd. Nå, det er faktisk, at du skulle have haft den næste dag.